Tarkkana vaan. På bane nummer 3, William Damgaard Pedersen fra Odense UK mod Anton Lillehøj Lidegaard fra Lillehøj. På bane nummer 3.
På bane nummer 1, Petro Martin A. fra Czech Republic mod Lilian Klivax Pedersen fra Solrød. T-shirts, armbånd, hvad det bliver ud, får det hele på samme tid.
mangler tæppere på bane 7 og 8. Har man spillet på bane 7 og 8 og har vundet, så skal man altså huske tæppet. Det gør det lettere for os alle sammen. Tak. Bane nummer 2. Madeline Damm fra Nykøbing mod Sofie Hunderøy Jensen fra Greve.